fanden er der sket på mit billager i dag? Det kan jo være, det er en af de andre bander, der prøver at overtage magten for dig. Jeg har en mistanke om, at der foregår politikorruption. Og jeg vil gerne bede om din hjælp til at stoppe det. Jeg er med på det. Hey! Jeg vil bare høre, når du kommer hjem. Elsker dig. Hun har været ude for en ulykke. Det var virkelig en helt fantastisk dag. Amandas kollega har noget at gøre med en forsvinding. Jeg skal nok hjælpe dem der. Hvor er min kone? Ja, jeg ved det sgu ikke. Jeg har hjerte til det. Er der bandekrig i Esbjerg? Det kan jeg ikke sige med sikkerhed. Fanden lægger sig ud med mig? Kan du mærke varmen, Jack? Kan du mærke kulden, John? Jeg vil ikke gøre det her. Hvis der ikke har været nogen gangster, så har der heller ikke været nogen panser.